killstil, tror jeg. Det kan hun sgu ikke nå, du. For han er allerede væk. Nu mister du din speed. Ja, jeg har stadig 402 i speed. Ja, det er bare nu. Jeg har 425. Og du er nødt. Så det udligner ligesom hele, ikke? Bliver man bare sur over, at jeg har mere. Mig? Eller hvad? Mener du, at jeg bliver sur over, at du har mere? Jeg selvfølgelig skulle jeg da være sur over det. Du vil altid have mere end mig. Selv Kills vil du gerne have mere end mig. Men nu skal de have tower ned, men nej. Okay, jeg giver os ekstra speed. Nu skal de have tower ned, men nej. Og det skal på sted. Og det gør det også. Det er på grund af, at jeg har givet mig BJ. Ja, det ved jeg. Så det er så nice ved Warwick. Så fucking money stealer, mand! Jeg sad bare og ventede på, at du har slået den ned i HP. Klar til at dræbe Shen, jeg har special. Jamen, jeg skærmer her ned. Run, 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 run. Altså, man skulle tro, at han var klog. Det er han også. Hallo? Han har en maskine til at tænke. Kom nu her, mand! Hey, Warwick, kom her. Det er så ikke Warwick. Sådan der, det er Warwick. Woohoo! Shot of run speed! Hey, Gary, kom her nu. Hey! Oh my god, man! Hun skyder på dig, og så går hun væk igen. Og mærke nok, hun kunne ramme fra så lang afstand af. Ja. Yeah. Okay, Annie. Det er dumt, ikke? Ja, det er jo. Jeg prøver så heller ikke at tage det. Jeg prøver bare på at få noget HP. Radiator og Shen er med, så det er meget. Hey, vi har nok et tower hver sted. Der kommer du. Kæft man, hvor er vi langsomt. Okay, om 9 sekunder, så kan jeg lave speciale. Nu kommer Shen også her. 5, 4, 3, 2, 1. Og klar? Mhm. Og skal vi tage Annie? Ja. Booyah! Jeg giver os ekstra speed for at kunne dræbe den der hurtigt. Det er meget. Det er en tavle, der skal lige med nakken. Og det kommer der også, skal jeg se. Ja, fordi vi har det der minion. Run, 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 jeg står ikke engang, hvad fanden ordet hanhund var. Nej, jo, jeg ved det godt, men jeg kom bare til at sige mandhund. Jeg ved ikke hvorfor. En mandhund? Hvad skal jeg så gå efter? Hvad skal vi så gå efter? Vi tager arbejderen der. Så, nu dobbeltklikkede jeg, som du sagde. Men jeg er stadig ikke glad for stress for det. Okay, min tur til at gå om op, Gabriel. Okay. Det er jo ikke godt til minutter. Så.
så skulle du lige absolut tage Shen fra mig. Han var min, din bøsse. Så er det der min guld. Måske være, jeg skulle se Rico. Og dog. Skal vi se, om vi kan nå en, der tager der? Ja, ja, det kan vi sagtens. Hey, bitch. Au. Åh, er du glad for, at du nåede at komme væk derfra? Kom her! Giv mig dit HP. Crispy. Au, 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 au. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Der tager hæstene på mig. Så er det Shen, der får dem. Hold da kæft. Har vi også en Shen på Timo? Nå. Nej, men det er Shen, der får dig. Og det var ham, der døde. Var det ikke? Han døde sgu da. Okay. Du kæver ikke, der døde. Nå, potato, potato. Stadig tæt på. Er der overvejet at gå op i toppen? Jeg vil bare lige ned for at dræbe Shen. Fuck dig. Dræb med tunfisk. Dræb med tunfisk i stedet for. Giv pølsemad. Hvor har de godt lavet det der alligevel. Der må gerne være en tæt på mig, der er ved at dø. En eller anden champion, der er tæt på at dø. Så jeg kan løbe lidt hurtigere. Det er ikke sjovt det her. Skal vi rende ned og dræbe dragen? Hvad? Ja, ja, jeg skal bare lige holde record. Jeg skal lige køre nogle ting. Og jeg render lige op i toppen og dræber de der minions der. Nå, så fik jeg lige en crisp beat. Det var altså ikke særlig længe. Dragen er væk, bare for at vide det. Rampage. Der er noget lifesteal, gjorde du recommended eller hvad? Det kan man godt sige. Jeg er faktisk pænk godt. Hvor mange kills har han ikke? Altså, jeg bliver healet uanset hvad, Lukas. Jeg bliver healet uanset hvad, for hver gang jeg slår. Så hvorfor helvede skal jeg så have lifesteal? Hvorfor healet mere? Hvordan du bliver slået på at tjene det? Hallo! Jeg har en healing ability, og jeg bliver healet for hver gang jeg slår. Hallo! Ja, jeg ved det godt. Jeg kan ikke rigtig lide, at Nasus han er så mange kills, mand. Langt mere end alle de nemme siger kills, de så... Surrender? Hvad fanden er det for en idiot? Jeg vil ikke prøve mere, Jeg fik ham der alligevel. Fuck dig. Jeg recaller. Tror jeg kan få en Iser. Bare lige du kan sige. Så det kan du godt lide. Nej, jeg maler lige lidt mere, men så kan jeg få en ny af dem. Åh, det er Bjørn døde hurtigt. Bamsefar døde hurtigt. Jeg render lige op, og så tager jeg et nogle minions, så jeg kan få Guardian Angel. Kom så, lille Warwick. Løbe, løbe, løbe. Legendary. An enemy
skal vi lige se, om jeg kan nå recall. Eller nå at dræbe en her. Dominating. Yes. Hvem var det, der prøvede? Det var... Garrick, der prøvede at surrender. What the heck? Den var ny, må jeg sige. Det var ny. Det var dog troligt. Hvad skal vi tage? Dragen. Ja, lad os da. Jeg skal bare lige lave det her færdigt her. I er ved at tæve løs på, eller på Nexus heroppe. Det kan de først gøre nu. Ja. Terraner er nede og dræber om alene. Og lige bliver du på vej ned mod dragen. Ja, jeg kan sgu da tæve den alene for helvede. Hvad er det, jeg har lyst til? Vi er ikke engang i nærheden af at få dræbt den endnu. Nu er jeg... Der er der en der. Nå lige på et sidste kill. Good game. Det var faktisk sådan set lidt nederen spil, men også på tætter på tætter. Så... Dan.